Langt fra den tredje verden holder Verdensbanken sin årlige europæiske ABCDE-konference. Her skal en masse økonomer, forskere og NGO-repræsentanter sidde på et luksuriøst hotel på det fashionable skisportsted Holmenkollen lidt uden for Oslo og diskutere denne verdens fattigdomsproblemer. Hotellet er under massiv politibeskyttelse, da de norske myndigheder frygter for, at demonstranter skal trænge ind og blande sig i deres lukkede diskussionsklub. Der er lagt op til massive protester mod dette møde, og antiglobaliseringsaktivister er kommet fra overalt i Europa for at protestere mod banken. En af disse grupper er Globale Rødder. Globale Rødder, det er en relativt ny organisation eller gruppe på den radikale venstrefløj, som blev opstartet sidste efterår. Vi er inspireret af den antikapitalistiske modstand, vi har set spændende over hele verden de sidste par år, som fik sit gennembrud på gaden, kan man sige, i 99 i Seattle i USA, hvor at det lykkedes mange tusind aktivister at mere eller mindre stoppe et WTO-topmøde. Og siden da, der er der så Europa, USA, Sydamerika, Asien, alle mulige steder, er der startet en bølge ind over hele verden med, som vi kalder det, en kamp for globalisering fra neden. Og med globalisering fra neden, der mener vi, at det er at folket, som der skal kæmpe mod de systemer, som der på nuværende tidspunkt ubetinget sætter dagsordenen i hele verden, og det er værende regeringer og økonomiske institutioner og unioner som EU og lobbyinteresser, som der har en hel masse interesser i at undertrykke befolkninger over hele verden for egen profiterings skyld. Og det er det, vi kalder globalisering fra oven. Så globalisering fra neden, det er ligesom for os, at nu er det folkets tur til at bestemme, og nu vil vi godt tage magten tilbage og bestemme over eget liv. Vi er kommet her til Oslo, fordi at Verdensbanken holder deres konference, og Verdensbanken, den er netop en del af den økonomiske magt, som sætter dagsordenen overalt i verden i dag. Og det gør de med meget, meget udemokratiske midler. De låner penge ud til såkaldte tredje verdens lande med overrenter, og på den måde forgælder de disse lande, hvilket betyder, at de her landes regeringer eller diktatorer kommer i lommerne på Verdensbanken, så Verdensbanken kan sidde og diktere, hvordan de skal føre deres indrigspolitik og udenrigspolitik, og i det hele taget, hvordan de skal agere. Og det betyder jo netop, at demokratiet bliver sat fuldstændig ud af kraft i de enkelte lande, som der har lånt penge, fordi at hvis der er folkevalgte politikere, kan de jo ligesom ikke agere efter, hvad folket ønsker, fordi de skal tage hensyn til Verdensbankens ønsker. Den her konference, den for os at se, laver Verdensbanken lidt som modsvar til al den kritik, de møder og altid har mødt. Fordi deres paroler, altså de er jo fine nok, de vil også en bedre verden, siger de, men den tror vi bare overhovedet ikke på. Så for os, altså vi er her for at demonstrere mod en fundamentalt udemokratisk organisation eller institution, som handler udemokratisk, og at de nu sidder og inviterer et par NGO'er til at tale fattigdom, det er egentlig lige meget, når ikke de gør noget for at løse fattigdomsproblemet. Turen til Oslo skulle vise sig ikke at blive helt uproblematisk for de danske aktivister. Ja, altså for at komme her til Oslo, der kørte vi gennem Sverige og skulle krydse den svensk-norske grænse, hvor der ikke var nogen problemer med at komme igennem. Der stod to morgensøvnige politibetjente og sagde pænt godmorgen og velkommen. Så kørte vi en lille times tid ind i Norge, og cirka 20 km uden for Oslo, der blev vi holdt ind på en rasteplads af en cirka 30 kampklædte politibetjent, som godt lige ville tjekke os. Hvad
fra politiet. Vi skal have en grænsekontrol. De bedte om at få vores pas. Vi var 40 mennesker i bussen. Og de fik så alle vores pas og gik ned for at tjekke os på deres computer, formentlig. Og de kom så tilbage en time efter og har tjekket os alle sammen. Og da de kom ind i bussen, der udpegede de 9 af os. Råbte 9 navne op. Og sagde, at de skulle følge med og gå ud af bussen. Og de blev så taget med over en politibus og kørt ind til en stor politistation i Oslo. Og vi fik på intet tidspunkt at vide, hvorfor de tilbageholdt os. Om vi var anholdt, og om vi var sigtet for noget. Og på intet tidspunkt, der gennemsøgte de vores bagage, eller de var heller ikke kropsvisiteret os, eller kiggede i bussens bagagerum. Så, og det fremstår meget mærkeligt for os, fordi at, det vil sige, de har ikke ment, der var en reel fare for, at vi gjorde noget, der var til forstyrrelse for den offentlige ro og orden, eller at vi ville være voldelige, fordi så må man formode, at de ville have gennemtjekket bussen også. Jamen, alt det her med tilbageholdelsen af vores 9 kammerater, det skete ved en... det sluttede cirka kl. 6. Så tog vi ind til Oslo og lige samlede tankerne, og vi havde ikke sovet om natten, så vi havde brug for lidt søvn. Og så mødtes vi et par timer senere og snakkede om, hvad vi skulle gøre, og fandt ud af, at vi selvfølgelig ville kræve en forklaring fra politiets side, som vi hidtil ikke havde fået. Og der skete så det, at jeg først gik ind på politistationen, hvor vi havde fået at vide, at de sad, og gik ind til vagthavende, der sad bag skranken, som sagde, at han ikke kunne hjælpe mig, og nu lukkede politistationen. Og jeg insisterede på min ret til at få at vide, hvad der foregik, og få mine kammerater med hjem, så jeg blev stående, hvilket så resulterede i, at politibetjenten fulgte mig hele vejen ud til hoveddøren og skubbede mig bogstaveligt talt ud af hoveddøren og knaldede døren i og lukkede den. Vil du så ikke lade sig ud og give mig et telefonnummer? Så prøv her, det tager et halvt minut at give mig det svar. Nå, lad os åbne. Ellers så vil jeg meget gerne give mig et telefonnummer, så jeg kan ringe til mine venner. Kan du ikke give mig det? Det var, hvad vi fik ud af møde med politiet her i Oslo. De begyndte at skubbe, altså jeg skulle støde og ringe til politiet, selvom vi jo står her. Så de var ikke særlig vældige. Det. Jeg forstår overhovedet ikke et kug af, hvorfor mine kammerater blev anholdt. Vi har aldrig nogensinde fået at vide af politiet, hvorfor de blev anholdt. På hvilket grundlag, og hvorfor de kørte væk med dem 20 km uden for Oslo og tog dem herind. Og det mindste politiet kunne gøre, var i mindste at sige, hvornår de blev løsladt, og hvorfor de er tilbageholdt. Jeg ved ikke engang, om de er anholdt, eller om de bare er tilbageholdt. Jeg ved ikke, om de har nogen rettigheder. Det ville også være kurat. Det være rart at kunne henvende sig til familie og advokater og så videre, men jeg kan sige ingenting nu. Er det den dialog, politiet udskudt? Ja, det er det. I mener ikke, at vi andre har nogen ret til at få at vide, hvad der sker? Hold det blå. Jeg har det ikke så godt lige nu. Få se, om vi kan ordre et eller andet, så der kan komme lidt her. Fed dialog. Jeg vil gerne have et interview. Nej, har du noget pressekort, eller? Nej, jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Tar de med pressekort, da. Ja, okay. Så du er aktør, da, for du stiller bak, da, og så tar vi de med pressekort. Så det er kun pressen. Og så får jeg lov til at snakke bagefter. Du kan få snakke med ferdig. Så hvis du venter lidt nu, så kan vi ta det. Vi har utvidet grensekontroll, og har gjeldende del i regler, som vi kan benytte. Vi har søkt det til Schengen-systemet. Men der er en af dem, som er blevet anholdt, som er medlem af pressen. Ja, men det er også... Vi har også andre grunder, altså det er godt straffbare handling, det er domfelt for vold, vinning og narkotikaforbrytelse i sitt hjemland, og da alle kan vi... Er du journalist? Da tar vi journalistene først. Ja. Alle sammen. Og det er romanen i strafferegisteret i sitt hjemland. Men domfelt? Ja, det er domfelt. Det er domfelt.
Jamen det ved vi for, med, det. Altså det passer simpelthen ikke. Det er jo ikke korrekt, jo. Jeg hører, at du siger, men jeg får bare et stort problem. Men I gør jer ikke nogen overvejelser i forhold til den demokratiske ret til at demonstrere? Alle har demokratisk rett til å demonstrere hvis de slipper inn i Norge, men de som ikke slipper inn i Norge kan nødvendigvis ikke bli en del av demonstrasjonen. På hvilke kriterier har du utvalgt de folk jeg har stått? Ja, det har jeg sagt tidligere. Altså, når vi sjekker de om Schengen, så er de registrert på Schengen. Og da... Ok, men til det der svarer du så, at det var fordi de alle sammen var dømt for vold. Var det ikke noget i den stil? Voldvinning og narkotikaforbrytelse. Okay, men det ved jeg så tilfældigvis, at i hvert fald en eller flere af dem ikke er. Hvordan vil du forholde dig til det? Ja, jeg hører det, du siger. Jamen, hvad vil du svare på det? Må jeg lige spørge, du er villig til at sætte din karriere på, at de her folk er alle sammen dømt for vold eller narkotika? Nej, det var det spørgsmål, jeg svarer ikke på. Hvis det ikke har noget mere spørgsmål nu, så tager vi vår ven fra Danmark her. Ja. Jamen, altså, ja. Hvad er det, du tænker på? Jamen, jeg undrer mig bare over, hvad den store forskel på mig og mine kammerater i bussen her. Var du med i bussen? Ja, jeg var med i samme bus, og jeg ved ikke, hvad for nogle kriterier, der adskiller mig og mine kammerater, der bliver anholdt. Nej, der var kun en lille kriterier. Er det derfor, vi er kommet til? Undskyld. Jeg er ikke sikkert, at du ikke eksisterer på Schengen. Jeg ved ikke, hvorfor. Så I mener, at de her mennesker, de har begået nogle lovovertrædelser i et eller andet land i Europa, der gør, at de ikke skal have lov til at komme ind og demonstrere i Norge? Og dermed så siger Oslos politi i kraft af dig, at folk, som måske har lavet noget kriminelt ifølge strafferammerne, ikke kan få lov til at ytre deres meninger mod, hvad der sker her i verden. Er det for det, du lovende? Er det det, I mener? Nej, det er for det, du lovende. Nå tror jeg, I gør os. Jamen, skal man overholde lovene for at have ytringsfrihed? Det vil sige, hvis man har en kriminel fortid, har man ikke noget, skal have sagt her i samfundet? Så har man ikke ret til at ytre sin mening? Hvorfor er jeg så ikke også blevet taget med? Hvornår kommer de så ud med os, kammerater? Jeg har en fråga til. Ja, det kommer om 5 minutter. Det kommer om en time. Altså, vi venter lidt på beslutning. Jeg har en fråga. Det kan du ikke svare på. 8 aktivister og en kvindelig journalist fra TV Stop blev placeret bag disse mure, hvor de var tilbageholdt i mere end 10 timer. En aktivist og journalisten blev løsladt omkring kl. 18 mandag aften, og resten blev kort tid efter kørt ud af landet af de norske myndigheder. Den slo til snuten mitt på trygg. Duelle melde, der forteller hva rebellene har å melde. Vold mot offentlig tjenestemann, så vi må nok være kriminelle. Men hva er det som er kriminellt? Er de å bryte til norsk lov? Jeg er langt ifra kongelig, men loven står jeg over. Du kan lese dritt om oss i borgerpressa, men ikke om hva fattig eller rik har interesse. Fordi at det bygde politi og militær er kapitalsleie her, og vi vil ikke ha dem her. Vi fjerner dem med gevær. Så har vi gjort det. Standbålsapparat vil for alltid være bort. Alle billigskamere skal vi en gang beleire. Etter tapp og seire, begge lærere kan vi endelig feire. Når politiet går til angrep, bør det være over alle herva. Men jeg har noe gode tips, du har lykkes til å bli tabba. Det er fire opplysninger, du har blitt med å gi dem. Er ikke mer eller mindre, bør du si dem. Hvor er det du bor, hva er ditt yrke, hva er det du heter? Det var riktig god stemning, og solen skinnede, og vi havde det rigtig fedt. Og det kan måske skyldes, eller det skyldes helt sikkert, at vi ikke så en eneste politibetjent i løbet af de par timer, demonstrationerne var. Der var overhovedet ikke noget politi i gaderne. Altså, og jeg personligt så overhovedet ikke noget. Og der blev ikke lavet noget ballade til demonstrationerne. Der blev ikke kastet med nogle sten, med nogle flasker. Der blev ikke snuset nogle ruder eller øget anden form for vold og hærværk. Og det er jo meget interessant at se, at når nu der går mange, mange tusinde mennesker i gaderne i en stor by, og hvor det erfaringer viser, at fra alle de andre topmøder rundt omkring i verden, har der været vold og bål og brand i et stort Ragnarok, hvor politiet har haft deres meget, meget store del af æren. Så er det meget, meget rart for os at se, at når politiet ikke viser sig på gaderne, så fungerer det helt godt. Og vi havde en kæmpe fest, som varede til langt ud på natten. Folk sad rundt omkring i parker og hyggede sig, og der var på intet tidspunkt optræk til noget som helst. Det er jo en interessant tanke, at, og det er måske noget, vores kære venner
i politiforeningen hjemme i Danmark kunne tage og tænke lidt over. Og måske i stedet for at tage til Sevilla og studere gadekamp, skulle de måske komme, have været her og studere, hvordan vi festede i stedet for. Og så holde sig langt, langt væk, når vi skal demonstrere det næste halve år. Gadefesten fortsatte til langt ud på natten. Alt forløb roligt til de pressefolks skuffelse, som allerede et halvt år forinden havde glædet sig til det totale topmøde Ragnarok. Tilbage sidder man dog med nogle uafklarede spørgsmål. Forhindrer politiets fravær ved demonstrationer ballade? Kan man fratage sin demokratiske ret til at demonstrere, hvis man tidligere har været dømt eller sigtet i en sag? På hvilken baggrund registreres man i internationale registre, såsom Schengen, og er disse ufejlbarlige?